Eller 50 år, det er skidt meget. Ja, og så må jeg spise rigtig mange guldkarameller. Det er jeg lige til. Jeg skal nok købe til nogle til jer, når jeg kommer hjem. 50 år, det er mere end mor er. Goddag, Egon og Sonja, og hjerteligt tillykke med jeres 50 års bryllupsdag, jeres guldbryllup. Jeg håber, I får en rigtig dejlig dag. Herhjemme der har vi det godt. Nok knap så varmt som I har. Men dagen bliver måske også endnu bedre, når I skal ud og spise noget god mad, som jeg selvfølgelig håber, I skal. Og I skal have en rigtig hyggelig dag. Men jeg vil sige hjerteligt tillykke med jeres guldbryllup, og jeg glæder mig til endnu 50 år med jer to sammen. Nå, nu har jeg nikket til kameraet, så nu er vi klar. Og nu prøver jeg på, at jeg kan holde den gående under grin. Tillykke med guldbrylluppet, I to gamle hønsehoveder. Hundehoveder hedder det vist. Jeg håber, I får en dejlig dag. Jeg håber, I nyder det dernede. 50 år, det er med mange år. Vi andre, vi ligger jo fandme 5 fod under, når der er gået 50 år på det, vi blev gift. Så tillykke med det. Det er længe, det er flot. Jeg håber, I går ud og får jer noget lækkert at spise. Og så må vi fejre jer også, når I kommer hjem. Husk nu at åbne pakken. Ha' det godt. Hej hej. Hej Sonja og Egon. Stort tillykke med guldbrylluppet. Håber I har det rigtig varmt og rigtig hyggeligt. Og I får en god dag. Nu må I undvære vores gode selskab, men så må I nøjes med jer selv. Men så må vi jo mødes, når I kommer hjem. Kan I have det rigtig godt og rigtig god guldbryllup.